Tak. For de fleste af os, så skal der jo en særlig anledning til, at vi åbner sådan en flaske champagne her. Og så vil man jo gerne ramme rigtigt, fordi det er dyre dråber. Her står Mads og Mia Rudolf. Velkommen til jer. Tak. I ved alt om champagne. I har skrevet Champagne-biblen. Champagne, det skal komme fra Champagne-distriktet. Er det rigtigt? Er det afgørende? Ja, det er korrekt. Altså, champagne kommer fra Champagne, ligesom Bourgogne kommer fra Bourgogne, eller Samsø-kartofler kommer fra Samsø. Så hvis det skal være champagne, så kommer det fra Champagne. Men museerne vin kan man selvfølgelig lave en masse andre steder. Det bliver bare aldrig rigtigt det skal være champagne fra Champagne. Vi skal have noget inspiration til, hvad man så kan gå ombord i, hej Lise. Hej. Hvad vil du tage fat i? Hvad vil I tage fat i? Jamen altså, vi kan da starte her, for eksempel. Hvad har du der? En champagne fra en lille bitte vinbonde, som laver økologisk vin. Det har han gjort siden slutningen af 60'erne, fordi han blev allergisk over for det, man sprøjtede med. Han hedder Jacques Beaufort. Han er en ældre mand nu. Det er faktisk hans sønner, der laver det. Ja. Og han har lavet den her rosé-champagne, som alt i alt smager rigtig, rigtig dejligt. Nu skal jeg lige passe på, fordi det er den mest almindelige årsag til øjenskade i Frankrig, så jeg tror, Men vi skal nå dem alle sammen, Mads, og vi har travlt, så vi skal faktisk hakke til. Kan I fortælle lidt om, hvad forskellen er? For jeg tænker, det er jo mange penge at skulle ud og investere. Jeg synes, det er mange penge at bruge 300-400 kroner på en flaske af noget, jeg skal drikke. Det er det da. Altså, champagne er aldrig billigt på den måde. Det koster nogle penge, og det gør det, fordi det er et utroligt vanskeligt sted at lave vin. Og netop fordi det er så vanskeligt, så er der mulighed for, at man får nogle fantastiske oplevelser ud af det. Det er lidt ligesom vores jordbær heroppe i Danmark smager bedre end dem nede i Sydspanien. Der er en lang modningsperiode, og derfor så kan man få noget helt ekstremt ud af det. Så har champagne sådan noget meget, meget specielt kalk, altså, som er millioner år gammelt, og som giver sådan en afsmittende virkning på vinen. Den er frisk, den er syrerig, og den har sådan lidt havpræg. Kan du lide den, Mads? Ja, jeg kan godt lide den. Jeg føler mig opløftet. Skal vi ikke hoppe videre til næste? Jo. Jeg tror, de kommer i en lindstrøm til dig, Mads. Det er dit job i dag. Jo. Det er så har jeg smagt den her. En champagne lavet på ren Chardonnay. Det er også en lille vinbonde, der har lavet den. Og den er også dyrket biodynamisk. Den smager også godt. Altså, det der er ved champagne, det smager rigtig, rigtig godt. Smager det meget forskelligt, eller hvad? Jeg ved faktisk ikke så meget om champagne. Er der meget stor forskel på det smager utrolig forskelligt. Det er ligesom, altså det er vin. Der er ikke bare champagne. Der er champagne til enhver lejlighed. Det kan være sødere, det kan være tørre, det kan være strammere, det kan være mere festligt, det kan være mere sexet, det kan være alle mulige tillægsord, man kan finde på. Nogle synes, at det dufter af nyvasket laner. Altså, det vigtige er, at man finder en rigtig champagne til et rigtigt tidspunkt. Du kigger på mig, men den smager ikke af nyvasket lagen. Nej, det var en lille fisket efter. Det gør den ikke. Den er meget frisk. Men kan vi ikke nok snakke om den her, fordi den har vi altså kigget lidt på. Det er en champagne, der hedder Disco Bitch. Ja. Altså, her troede man, champagne var for de fine folk, men altså, kan man godt drikke en, der hedder Disco Bitch? Jamen, altså, den her champagne det er faktisk en rigtig, rigtig god champagne. Det er en bestemt lille vinmark, som er plantet lige efter 2. verdenskrig, lige ned til Marnefloden. Det er Pinot Noir Chardonnay, og det er en lille vinbonde, som laver den. At det så også er en meget ung vinbonde. Han er det er det alligevel. Han er lige omkring 30, og han synes, at det hele godt kan blive lidt for stift, lidt for meget guldskrift, lidt for store slotte, lidt for mange solnedgange i markedsføring, og champagne er så meget andet. Smager den godt? Den smager bravende godt. Altså, ellers så havde det jo ikke været sjovt. Så havde det kun været pling-pling. Men det er både pling-pling og kvalitet. Den skal nok blive populær. Har I levet af champagne i arbejdet med den her bog? Har I drukket så meget champagne? Jeg har gået med en lille pimmelin på konstant. Altså, det har vi faktisk været nødt til. Det er et hårdt job, hva'? Det er et hårdt job, vi har. Vi prøvede at flygte fra det, men... Men er det sådan, det er? Fordi I skal jo smage på det hele, ellers kan man jo ligesom ikke forholde sig til det. Nej, det er korrekt. Det er korrekt. Men vi har skrevet den her bog faktisk for at komme til at smage alt det her champagne. Eller vi har smagt alt det her champagne for at komme til at skrive den her bog. Ja. Jeg vil gerne lige spørge om noget her til sidst. Nu har jeg skaffet en cava. Altså, fordi det er jo sådan lidt... jeg ved ikke om... Det er jo ikke en billig champagne, for det er jo ikke en champagne. Men når det er ikke en champagne, fordi den ikke kommer fra champagne, men den er lavet på samme måde, og den kan smage dejligt. Altså, det er jo i hvert fald en billig udgave, som er tilgængelig for alle os, der ikke lige synes, at vi har 400 kroner. Og der er bobler i, og den er... Lad os prøve. Ja. Den er sikkert fint. Den her Disco Bitch, den er også fin. Men du er ikke begyndt at danse endnu. Vi ved, hvad Mads skal have nytårsaften. Du er ikke begyndt at danse endnu. Nu sætter jeg den lige her. Men altså... Jeg har min kop med vand også.
Hør nu her, skal jeg ikke lige prøve, fordi jeg kan se, at I har sådan en sabel liggende. Men så skal du ikke tage den der af. Nå! Skal jeg nok. Hvis jeg lige gør den klar, så skal du prøve. Jeg har nemlig fået at vide, at jeg skal prøve det her med en sabel. Det er meget nyt for mig. Ja. Imens, Mads, så skal du... så har du noget andet, du skal sige. Jeg har noget andet, jeg skal sige, fordi hende her, Emma Glæsel, hende havde vi besøg af i første afdeling af aftenshowet. Hun stiller op til kommunalvalget. Vi skrev i en lille tekstboks, at hun stiller op i Helsingør. Det er ikke rigtigt, hun stiller op i Allerød. Altså Allerød, og beklager, Emma. Skulle det være rettet? Ja. Det her Er du sikker på det der? Er du? Du skal ikke pege hen i det. Du siger bare lige ud af landevejen, Ja, ikke? så lidt, en lille smule mere opad, så går det lidt mindre til spil. Hey! Er det meningen, man skal hakke den der hals af? Det er meningen. Ej, det vil Så jeg må også man sige, at prøve. boblerne... Kommer der ikke klasker i, så? Nej, den er fint. Det er sådan noget, de gør til Formel 1, ikke? Det så da meget godt ud, gør det Ja, ikke det så da fantastisk ud. Altså, det kan man høre om, og i det hele taget vil vi sige, at altså, nu har vi faktisk skrevet en bog om. Tak for besøget, I to. Ha' en Det er god lige aften interesseret, her ikke? på DR1. Skål. Hej med jer.